Vi er på vej ud til Sati Mandel, en fattig landsbykvinde i projektet. Hun bor på en af de små øer i det enorme Ganges-delta, og vi kører med en af de særlige motoriserede cykelrickshaws. Der er ingen biler på øen. Sati fortæller os, at hun er alene med sin søn Pinto på 12 år. Hendes mand forlod hende og sønnen allerede, da han var 7 måneder gammel. Selvom manden for længst er gift igen, kan Sati ikke gøre det samme. Hun er allerede en gift kvinde og bærer stadigvæk ringene om armen, der her er tegn på, at en kvinde er gift. Hun bor i dette lille hus med et rum. Her er sengen for hende og Pinto, og her er køkken. Både hun og sønnen arbejder for at skaffe føden, når de kan få noget arbejde i høst- og såsæsonen. Når der ikke er arbejde at få, må de nøjes med et måltid om dagen. Ris og spinat, som hun plukker langs med vejen. Hun har heldigvis et rigtig godt forhold til sine naboer, som hjælper sommetider. Pinto gør småjobs for dem, for han vil ikke have noget uden at gøre noget til gengæld. Både Satu og Pinto har skavanker, men sundhedscentret er 10 kilometer væk, og der er kun en sygeplejerske 2 gange om ugen. Derfor bruger de fattige de lokale kvaksalver, hvis de har råd til det. Når Pinto har ondt i sit knæ, binder han en snor stramt omkring det for at stoppe smerten. Pinto er gået ud af skolen i 3. klasse, for der var mere brug for, at han kunne hjælpe til med derhjemme med at tjene penge. Sati og Pinto får hjælp fra projektet til at anlægge en grøntsagshave på arealet foran huset. Grøntsagshaven vil være et vigtigt tilskud til den ensidige kost, de får i dag, og vil give hende og Pinto større sikkerhed for en tilstrækkelig og sundere kost fremover.